om historien om kuppet og de her folk, der kom til Danmark, og det her solidaritetsarbejde, der også var. Så det kan vi gå op og kigge på bagefter. Og så vil jeg bare sige, at vi som museum er meget glade for, at vi kan være med til at facilitere det her arrangement. Gustas cuando callas, porque estás como ausente, me oyes desde lejos y mi voz no te toca. Parece que los ojos si te hubieran volado y parece que un beso cerrara la boca. Como todas las cosas están llenas de mi alma, emerges de las cosas llenas del alma mía. Mariposa del sueño, te pareces a mi alma, pareces a la palabra melancolía. Me gustas cuando callas, porque estás como distante y estás como quejándote, mariposa en arrullo, y me oyes desde lejos. Mi voz no te alcanza. Déjame que me calle con el silencio tuyo. Déjame también que te hable con tu silencio, claro como una lámpara, simple como un anillo. Eres como la noche, callada y constelada. Tu silencio de estrella, tan lejano y sencillo. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, distante y dolorosa, como si hubieras muerto. Una palabra entonces, una mirada basta, y estoy alegre, alegre de que no sea cierto. Chiles ambassadør i Danmark, Felipe Gauzinho. Por favor. Muy buenas tardes a todos. Good evening, thank you for coming, everybody. Estoy muy emocionado, honrado de estar aquí con ustedes en esta ceremonia tan especial, en un momento tan especial de nuestra historia. Estaba revisando también la exposición que
está realizando el Museo del Inmigrante, realmente emocionante recordar estos espacios de nuestra historia y especialmente de la solidaridad del pueblo danés con Chile en momentos que fueron muy, muy difíciles. Por lo tanto, lo primero que tengo que hacer es agradecer al Museo del Inmigrante, agradecer a la organización de Chile 50, agradecer a todas las organizaciones comunitarias chilenas y danesas que han apoyado a nuestra comunidad, no solo ahora, sino que a lo largo de estos 50 años, y sobre todo, especialmente este acto en particular, que tiene que ver con el golpe militar en los 50 años, pero también con los detenidos desaparecidos, creo que nos establece una responsabilidad muy grande, porque si nosotros queremos poder mirar como país con cierta tranquilidad y esperanza hacia el futuro, tenemos que estar, por supuesto, bien asentados en nuestra memoria. No podemos nosotros pensar que podemos construir un país que tenga cohesión social, que tenga fraternidad, que tenga amistad, si es que nosotros nos enfrentamos primero a lo que nos ha ocurrido y no tenemos conciencia de las situaciones que hemos vivido en el pasado. Y a pesar de que hemos avanzado en estos años de democracia y hemos tenido la comisión RETIC y hemos podido establecer una verdad de lo que ahí ocurrió, también el informe de la comisión Valek sobre la tortura y la prisión política, seguimos teniendo una gran deuda, y esa deuda es con los más de 1000 detenidos desaparecidos que todavía no sabemos dónde están. Por eso yo creo que en el marco de la conmemoración de los 50 años del golpe, la iniciativa principal que ha establecido el gobierno del presidente Boric es el nuevo Plan Nacional de Búsqueda. Yo creo que ese plan va a poder enfrentar una deuda realmente dura que todavía tenemos como sociedad. Fue presentado el 30 de agosto, busca trazar la ruta de la desaparición de más de 1000 víctimas de desaparición forzada que todavía no conocemos su paradero, colaborar con las investigaciones judiciales, hay muchas investigaciones judiciales en curso, pero que no han podido avanzar por falta de datos, y hay muchas cosas más que podemos hacer de las que se están haciendo para avanzar en eso, y sobre todo poder primero encontrar a los desaparecidos, pero también que se haga justicia. Es importante que se haga justicia, porque esa es la justicia en la que, y que se puedan ejecutar las responsabilidades penales. Eso también nos va a dar lo más importante, que son las garantías de no repetición, porque nosotros no queremos que nunca más en Chile volvamos a pasar por lo que hemos pasado. Y también se está impulsando un archivo nacional de la memoria que va a permitir identificar y reunir todos los documentos originales producidos por diferentes instituciones públicas que puedan contener información relevante respecto a las violaciones de los derechos humanos cometidos durante la dictadura, con el fin de digitalizarlos, sistematizarlos, aplicar herramientas tecnológicas que permitan procesar esa información y ponerla a disposición de la justicia. Y creo que ambas iniciativas, el Plan Nacional de Búsqueda y el Archivo Nacional de la Memoria, son dos formas, no las únicas, pero dos formas muy importantes de enfrentar, como decía, esta herida abierta, esta deuda que todavía tenemos. Por eso, un acto como este es tan importante, por eso yo me siento tan privilegiado de estar aquí con ustedes y poder compartir este momento. For those of you who don't speak Spanish, thank you very much for being with us in this very important moment in which we are living our memory and trying to look at the future with looking for justice and guarantees of no repetition of the human rights violations that we had to endure. So thank you very much for being here. Gracias a todos por venir y que sea una muy linda jornada. Gracias. Felipe Gaucini, Chiles ambassadør i Danmark. Nu vil jeg så tage ordet med mikrofonen, og hvis det er, at jeg lige pludselig ikke taler tydeligt ind i mikrofonen, så må jeg gerne råbe eller kaste noget efter mig. Hvorfor kom chilenerne til Danmark? I 1970 blev Salvador Allende valgt til præsident som kandidat for folkeenheden La Unidad Popular, også forkortet UP, og blev dermed den første demokratisk valgte socialistiske præsident i Chile.
Allende påbegyndte en nationalisering af kobberminer og andre virksomheder, ligesom en jordreform blev gennemført til gavn for 40.000 chilenske familier. Den 11. september 1973, tidligt om morgenen, indledtes et blodigt militærkup ledet af general Augusto Pinochet, som var både støttet og planlagt af USA. Militærjuntaen indførte undtagelsestilstand, og tusindvis af chilenere blev henrettet, fængslet eller tvunget i eksil. Alle politiske og faglige aktiviteter blev forbudt, og retsstaten afmonteret. Det chilenske demokrati blev erstattet af et militærdiktatur. Derfor kom chilenerne til Danmark. Chilenerne flygtede for ikke at blive fængslet, for at undgå tortur, for at undgå at se familiemedlemmer blive tortureret, for at undgå at blive dræbt eller pludseligt forsvinde. De flygtede for at overleve. Mange chilenske flygtninge ankom først til Danmark og andre lande efter at have været udsat for fængsling, ydmygelser og tortur, og efter at have været vidner til deres landsmænds lidelser i fængslerne og deres landsmænds forsvindinger, de såkaldte desaparecidos, de forsvundne. Takket være aktører som FN og Socialdemokratiet med daværende statsminister Anker Jørgensen i spidsen, lykkedes det for mellem 1200 og 2000 chilenere at komme til Aarhus, Odense og København i årene efter kuppet. Markeringen af 50-året for kuppet i Chile er derfor samtidig et stort og varmt tak til Danmark og danskerne for at tage imod de chilenske flygtninge med åbne arme, da de havde allermest brug for det. Tak. Første generation. Min far var blot 22 år gammel, da hans liv den 11. september 1973 med ét ændrede sig fuldstændigt. Han gik på universitetet, havde arbejdet på havnen og havde lige fået sin første kæreste. Men fra den ene dag til den anden blev hans liv helt forandret. Min far blev anholdt den 11. september og fængslet samme dag. Ved en krigsret uden en reel forsvarer blev han idømt 5 års fængsel for at have pudset nogle hunde på nogle soldater, der ville arrestere min farfar, der var fagforeningsmand. Det lykkedes min farfar at gå under jorden, men min far og 2 af hans brødre, hvor den ene kun var 15 år, blev anholdt. Min far nåede at sidde 2,5 år både i fængsel og koncentrationslejr, indtil hans fængselsstraf blev ændret fra 5 års fængsel til landsforvisning. Så den 25. februar 1976 ankom min far til kolde Danmark. Et land, han aldrig havde været i, med et sprog, han ikke talte, uden venner, uden familie, uden arbejde og uddannelsessted. Det eneste, han havde med sig, udover de fysiske og psykiske ar, var indholdet i en blå sømandspose. Intet andet. Og så bevidstheden om, at han ikke længere var velkommen i sit hjemland. Og jeg har faktisk taget den sømandspose med. Nu er vi jo på et museum, så det er jo næsten en museumsgenstand. Men jeg har lagt den herovre, for lov til at se nu. Far siger, at den var cirka halvt fyldt. Så forestil jer det, så står man der, Kastrup Lufthavn, og så værsgo at begynde dit nye liv. Den er her, og man kan godt røre lidt bagefter. Ja. Ja. Godt. I begyndelsen, der troede og håbede de fleste eksilchilenere, at de snart skulle vende tilbage til Chile. Derfor så lærte alle ikke sproget med det samme, man skulle jo snart hjem igen. Ingen vidste på det tidspunkt, at du skulle gå 17 år før diktaturet faldt.
Min far besluttede sig faktisk for, at vi lærer sproget hurtigst muligt. Og han er stadig ved at lære det, siger han. Hvis, til dem, der ikke ved det, så er det faktisk min far, der står der med en hvid kasket og filmer. Så han har måttet finde sig i at blive drillet af sine børn en gang imellem. Det vil sige nok mest mig egentlig. Ja, jeg har også nogle søskende hernede, men jeg tror mest, det var mig. Når min far for eksempel sagde, det hopper jeg, i stedet for, det håber jeg. Og begge dele er jo sådan set korrekt dansk, men jeg får bare nogle helt andre billeder, hvis min far hopper på noget, end hvis han håber på noget. Min far har nu levet mere end 2/3 af sit liv i Danmark. Han har været dansk gift og har 5 børn og 13 børnebørn, som alle bor i Danmark. Anden generation. Jeg er vokset op i 80'erne og er den ældste af de børn, mine forældre fik sammen. Jeg er derfor vokset op med både demonstrationer mod Pinochet i Københavns gader og fortællinger om kuppet, diktaturet, torturmetoder, fængslinger og oplevelsen af en dyb uretfærdighed. Jeg husker, at jeg som dreng følte et indet had, når jeg så billeder af Pinochet. Og den dag i dag kan jeg stadig blive meget påvirket af at høre El Pueblo Unido, som til dem, der ikke ved det, er en chilensk kamp- og protestsang, som er gået internationalt. Jeg husker, at jeg var med til et latinamerikansk arrangement i en stor sal, der var lille, hvor musikgruppen Sol y Lluvia spillede. Og pludselig så rejste alle sig op omkring mig og sang El Pueblo Unido. Og det er nåede til omkvædet. Så tog de deres knyttede næver op, og så råbte de med en sådan kraft, at jeg ikke var i tvivl om, at her var der noget på spil. El Pueblo Unido jamás será vencido. Det var længsel, jeg oplevede der. Det var håb, det var vrede, det var sorg, det var samhørighed. Det var smukt, og det var også skræmmende, fordi jeg kunne mærke den store smerte, der var i rummet, og det gjorde et kæmpe indtryk på mig. Jeg var lille, fordi jeg kiggede op, kan jeg huske. Så, ja. Når jeg har besøgt min familie i Chile, så har det været tydeligt, at kuppet i Chile har været et traume for dem. Min farmor hun blev meget bevæget, da hun fortalte om sine oplevelser i fængslet. Ja, fordi hun blev faktisk også fængslet i en kortere periode. Og min farfar, han tilgav aldrig Pinochet, for at familien blev revet midt over, og 2 af hans sønner endte i eksil i henholdsvis Frankrig og Danmark. Jeg har ofte tænkt over, at det på en måde er mærkeligt, at jeg kan have så stærke følelser omkring nogle begivenheder, som fandt sted i Chile, lang tid før jeg overhovedet var født. Men ikke desto mindre, så føles det næsten som om, at jeg har oplevet uretfærdigheden, angsten, torturen, fangenskabet og uvidsheden på egen krop. Det var også meget mærkeligt, at det gik op for mig, at den Pinochet, som jeg nærede et stort had til, samtidig på en eller anden måde var årsagen til min eksistens. Jeg mener, sandsynligheden for, at min mor fra Haslev og min far fra Valparaiso, de skulle finde hinanden, den var nok ikke særlig stor. Jeg ved i hvert fald, at min far som ung mand ingen planer havde om at skulle forlade Chile. Og så har jeg lige smidt en lille 3. generation ind, som sidder lige hernede. I februar i år, der fik jeg en lille datter, og min kæreste og jeg har allerede introduceret hende for chilensk folkemusik og børnebøger på spansk. Og min datter vil selvfølgelig også på et tidspunkt lære om kuppet i Chile, når hun er gammel nok, og få viden om den chilenske kultur, og besøge Chile og sin chilenske familie. På den måde vil den 11. september 1973 leve videre også i 3. generation, når vi taler om Chile og mindes vores familie helt omme på den anden side af jordkloden. For kuppet i Chile er også min datters historie. Tak. Vi vil nu lave en markering for de chilenere, der forsvandt under militærjuntagen. Det sker om bag ved jer, hvor I om lidt vil kunne se nogle balloner og
nogle kors. Så er tanken, at vi slipper ballonerne, og så holder vi 1 minuts stillhed. Det har også aftalt med caféen, at de også vil prøve at være stille. Og måske skal vi i virkeligheden rejse os op. Ja, der kan i hvert fald. Så snart ballonen er slukket, så holder vi 1 minuts stillhed. Værsgo. Tak. Gracias. Todas íbamos a ser reinas de 4 reinos sobre el mar. Rosalía con Ifigenia y Lucila con Soledad. En el valle del Elqui, ceñido de 100 montañas o de más, y como ofrendas o tributos, arden rojo y azafrán. Lo decíamos embriagadas y lo tuvimos por verdad, que seríamos todas reinas y llegaríamos al mar. Con las trenzas de los 7 años y batas claras de percal, persiguiendo tordos huidos en la sombra del higueral. De los 4 reinos, decíamos, indudables como el Corán, que por grandes y por cabales alcanzarían hasta el mar. 4 esposos desposarían, ahí estaba uno, por el tiempo de esposar, y eran reyes y cantadores, como David, rey de Judá. Y de ser grandes nuestros reinos, ellos tendrían sin faltar mares verdes, mares algas y el ave loca del faisán. Y de tener todos los frutos, árbol de leche, árbol del pan, el guayacán no cortaríamos ni morderíamos metal. Todas íbamos a ser reinas y de verídico reinar, pero ninguna ha sido reina, ni en Arauco ni en Copán. Rosalía besó a Marino, ya desposado con el mar, y al besador en las guayatecas se lo comió la tempestad. Soledad crió 7 hermanos, y su sangre dejó en el pan, y sus ojos quedaron negros de no haber visto nunca el mar. En las viñas de Montegrande, con su puro seno candeal, meses los hijos de otras reinas, y los suyos nunca jamás. Ifigenia cruzó extranjero, en las frutas y sin hablar, le siguió sin saberle nombre, porque el hombre parece el mar. La Lucila, que hablaba río, a montaña y cañaveral, en las lunas de la locura, recibió reino de verdad. En las nubes contó 10 hijos, y en los salares su reinar. En los ríos ha visto esposos y su manto en la tempestad. Pero en el valle de Elqui, donde son 100 montañas o son más,
cantan las otras que vinieron y las que vienen cantarán. En la tierra seremos reinas y de verídico reinar, y siendo grandes nuestros reinos, llegaremos todas al mar. Alle skulle vi blive dronninger over 4 riger ved havet. Rosalia og Ifigenia og Lucila og Soledad. I Elkidalen, omgivet af 100 bjerge eller flere, der som rige offergaver lurer i rødt og safrangult. Der sagde vi, henrygte af fryd, og mente bestemt det var sandt, at vi alle kunne blive dronninger, og alle nå frem til havet. Vi var 7 år med flætninger og hvide forklæder af bomme. I skyggen af figenlunde jagtede vi flygtende drosler. Om de 4 riger sagde vi, som det stod skrevet i Koranen, at så store og mægtige var de, at de nåede helt ud til havet. 4 mænd vi stod klar, når vi blev giftemodne. De var konger og sangere som David, jødernes konge. Og så store var vores riger, at de med lethed kunne rumme de grønne havdyb, algehave og den fantastiske fasan. Og da der var alle slags frugter og kotræer og brødfrugttræer, skulle vi ikke kløve det hårde ved, og heller ikke bide i metal. Alle skulle vi blive dronninger og herske i virkeligheden. Men ingen har været dronning, hverken i Arauco eller i Comal. Rosalia kyssede en sømand, der for længst var viet til havet. Og i Guaitecas blev ham, der kyssede, slut af orkanen. Soledad gav liv til 7 børn, og brødet kostede hendes blod, og hendes øjne var altid sorte, fordi hun aldrig fik havet at se. I Monte Grandes vingårde vugger hun andre dronningers børn ved sin hvedebrødsbarm, og aldrig sine egne. Ifigenia mødte en fremmed på vejen, fulgte ham uden ord og uden at kende hans navn, fordi manden ligner havet. Men Lucila, som talte med floden, bjerget og rørskoven, fik sig i månenetters galskab et virkeligt kongerige. 10 børn talte hun i skyen. Saltsletten var hendes rige. Floderne tog hun til ægte og fandt sit ly i orkanen. Men i Elkidalen, hvor der er 100 bjerge eller flere, synger de andre piger, der kom til, og dem, der kommer, vil synge. Vi bliver dronninger på jorden og skal herske i virkeligheden over så store og mægtige riger, at vi alle når frem til havet. El país de la ausencia. País de la ausencia. Extraño país. Más ligero que ángel y seña sutil. Color de alga muerta, color de neblín, con edad de siempre, sin edad feliz. No echa granada, no cría jazmín, y no tiene cielos, ni mares de añil. Nombre suyo, nombre, nunca se lo oí. Y en país sin nombre me voy a morir. Ni puente ni barca me trajo hasta aquí. No me lo contaron por isla o país. Yo no lo buscaba, ni lo descubrí.
parece una fábula que yo no aprendí. Sueño de tomar y desasir, y es mi patria donde vivir y morir. Me nació de cosas que no son país, de patrias y patrias que tuve y perdí, de las criaturas que yo vi morir, de lo que era mío y se fue de mí. Perdí cordilleras en donde dormí, perdí huertos de oros, dulces de vivir, perdí yo las islas de caña y añil, y la sombra de ellos me las vi ceñir, y juntas y amantes hacerse país. Guedejas de niebla sin dorso y cerviz, alientos dormidos me los vi seguir, y en años errantes volverse país, y en país sin nombre me voy a morir. Fraværets land. Fraværets land, fremmede land, uhåndgribeligt som en engel et tegn. Af farve som døde alger, som falken med evighedsalder, men uden lykke. Der er ingen granatæbler, ingen jasminduft. Der er hverken himle eller dybt blåt hav. Dets navn, dets eget navn, hørte jeg aldrig. Og i landet uden navn skal jeg dø en gang. Hverken bro eller båd førte mig hertil. Om ø eller land sagde man mig ikke. Jeg søgte det ikke. Jeg fandt det ikke. Det er som en fabel, jeg hørte engang. En drøm om erobring og om at give slip. Og det er landet, hvor jeg må leve og dø. Det blev til af noget, der ikke er land. Af mange hjemlande, fået og mistet. Af alle skabninger, som jeg så dø. Af alt det, der var mit og som gik fra mig. Jeg mistede bjergene, hvor jeg slumrede ind. Jeg mistede guldhaver med sødmefyldt liv. Jeg mistede øernes blånende rørskov. Og deres skygger så jeg lægge sig om mig og sammen, elskende, blive et land. Lange lokker af tåge uden ryg og hals. Sovende åndedrag så jeg følge mig, og i år med strejfen forvandle sig til land. Og i landet uden navn skal jeg dø en gang. Tusind tak til Natalia Araya og Malene Thorborg. Una compañera